Og i telefonen, så skulle vi gerne have Henrik. Hej, ja, det er det. Er du? Hej. Her på søndag den 28. der har I tænkt jer at besøge Rundetårn. Hvad er det, der foregår? Ja, vi fejrer filosofien og videnskabens opståen. Nå. Ja. Hold da. Vi kalder det for Thales-dag. Ligesom den første græske filosof Thales. Aha. Hvad fandt han på? Jamen, det var ham, der brød med mytologien. Nå. Og så begyndte at tænke mere videnskabeligt. Tænke, at vi mennesker, vi kan sætte os ind i, hvordan naturen, den rigtig hænger sammen. I stedet for at tro, at det var guderne, der var vrede, når der var jordskælv. Jeg kom bare til at tænke, er vi blevet klogere, eller er det bare samfundet, der har flyttet sig, og så vi andre må tilpasse os? Ja, det er et godt spørgsmål, for vores tema i år er faktisk det postfaktuelle samfund. Der har været en masse debatter om, hvorvidt at vi begyndte at tænke mere med vores følelser i stedet for objektive fakta. Ja, hvad betyder det der ord postfaktuelle? Ja, postfaktuelle, det betyder efter det fakta, efter fakta, sådan helt direkte. Okay. Og det handler om, at der har været en tendens til, at vi er gået lidt væk fra at tænke i objektive fakta og tænke mere på, jamen det er bare min holdning, sådan synes jeg det er. Mm-hmm. Og så være lidt ligeglad med, hvad videnskaben siger og hvad objektive fakta siger. Men når det er sagt, så vil jeg så sige, at vi har rykket os utrolig meget, for jeg sidder her og taler i en mobiltelefon sammen med dig. Mm-hmm. Så det er jo ret utroligt, hvad videnskaben har kunne udlede. Jeg føler egentlig mere, at det er sådan en moderne form for landsbyens gadekær. Hvordan tænker du? Ja, fordi altså, jamen, det, der er jo spændende ved det, vi laver, det er, at meget af det der nye teknologi, det er jo sådan set meget sladder og undersøgelser. Og, hvor er det, vi er på vej hen? Hvad er det temaet? Hvorfor? Ja, det har du ret i. De nye medier, de har jo skabt en vis, også nogle problemer, hvor der kommer en masse fake news ud. Og det kan være svært at... vi får rigtig meget information, men det er også vigtigt, at vi er gode til at finde ud af, hvad for en information, der er rigtig. Så det der med at tænke, hvordan man tænker godt, det er faktisk noget af det, som vi fejrer. Det er den måde, det er at tænke godt. Det er ikke, sådan, det er ikke så vigtigt for os, hvad folk mener. Det er mere vigtigt for os at gøre sådan opmærksom på, hvordan man i hvert fald ud fra en filosofisk videnskabelig betragtning kan lære at tænke godt. Ja, fordi jeg har da forstået, at da telegrafen opstod i USA, der, så det største problem, det var, at nu kom der snart så mange nyheder, så man vidste ikke, hvad for nogen, der var vigtige. Ja, det er det. Hvis man kan altid finde nogen, som der er enige med på internettet et eller andet sted. Mm-hmm. Finde en hel masse, der er enige. Så det gælder om at finde ud af, hvad for nogle kilder kan man stole på, og hvad for nogle kilder kan man ikke stole på. Hvad skal man bruge det, at man bliver klar i hovedet af? Altså det... de fleste vil jo gerne sådan... De fleste kan jo... Altså hvis man gerne vil med en flyvemaskine, så er det jo nødvendigt, at man kan stole på, at mekanikerne har gjort deres arbejde godt. Mm-hmm. Og så må man nødt til at ligesom kunne stole på den videnskab, der ligger bag det. Og det gør de fleste, men så er der andre. Så det er sådan meget praktisk, at man ved, hvem man kan stole på, og hvem man ikke kan. Jamen, findes der sådan en bog, man kan slå op i og sige, det der, det passer, og det kan nok ikke passe? Altså, nu har vi jo et rigtig godt paneldebat til også at diskutere de her ting. Så må vi prøve at høre, hvad de siger på søndag. Vi har sådan nogle som... Martin Krasnik og Bertel Hårder. Og så har vi en rigtig dygtig filosof, Ole Thyssen, og en internationalt anerkendt klimaforsker, Dorte Dahl Jensen. Så jeg håber også, at de kan gøre os klogere på... det er bare eliten? Det er sjovt, du siger det, for vi har overvejet det lidt, og der kommer også lidt omkring eliten i det. For jo, der er nogen, der kalder det for eliten, og jeg er også selv blevet kaldt, at det er bare ham for eliten der, mm-hmm. I en artikel, jeg skrev. Men altså personligt så vil jeg nok sige, at hvis man mener, at der er noget galt med eliten, så er det i hvert fald vigtigt, at man kan dokumentere det. Nogle gange så siger folk, at det er bare eliten, men så, hvis de kan, så skal de også nå til ligesom, at argumentere for, hvad det er, der er galt med lige præcis de personer, de kritiserer. Det halter nogle gange. Det halter faktisk. Det halter ofte. Mm-hmm. Jamen, er det på søndag? Hvad tidspunkt? Det er klokken 19 om aftenen. Okay. I Rundetårns bibliotekssal.
Og så er der er også musik, der kommer nogle rigtig dygtige musikere og spiller, og vi har både snacks fra et vegansk spisested, og man kan også komme op i observatoriet, og så har vi også nogle konkurrencer. Jeg kom nemlig lige til, det var derfor, jeg måtte lige stille det her sidespørgsmål. Det var fordi, de her filosofer, du henviste til der for mange dage siden, hvordan blev de egentlig taget imod i den græske befolkning eller bystat? Altså, det var ikke sådan hele, det var ikke hele Grækenland, der var med på det der med at tænke filosofisk. Det var jo egentlig en lille mindre skare. Og Sokrates, han blev jo dømt til døden. Men det var nok til, at det satte gang i en helt ny måde at tænke på, og det satte gang i en ny tradition, hvor man prøvede at tro på, at vi med vores sanser og forstand kan sætte os ind i, hvordan naturen egentlig hænger sammen. Og så, hvor man begyndte at bygge videre på hinandens viden. Det er ret essentielt, at man begyndte ikke kun at sige noget, fordi det mener jeg, men fordi man ligesom bygger videre på, hvad andre har sagt. Og det var nok til, at det blev, skrevet ned, og det blev overført, sådan så, at vi nu har fået den viden. Hvis ikke var for det gamle Grækenland, så havde vi ikke haft den moderne civilisation, vi har i dag, med demokrati og med videnskabelig udvikling. Altså, så tanken kommer altså før handlingen? Ja, det må man sige, fordi de gamle grækere, for dem, der handlede det om viden for videns skyld. Altså, filosofi betyder faktisk kærlighed til viden. Så det var, den kunne faktisk ikke være opstået rigtigt, uden at det først og fremmest handlede om viden for videns skyld. Hvad man så brugte den viden til efterfølgende, det var sådan, det kom i anden række. Mm-hmm. Man kender det lidt nu om dagen med grundforskning. Det kan være svært at få penge til grundforskning, men det er ret essentielt, for at man senere hen kan bruge de her store tanker sådan i praksis. Så ja, vi skal ikke hvis jeg går derfra, så skal jeg ikke forvente andet, end jeg har fået vendt bøtten, eller hvad skal man forvente, når man dukker op? altså, du skal først og fremmest forvente, at du har en god og spændende oplevelse, som sætter tankerne i gang, som er tankevækkende, og jeg vil også sige til dem, som der er sådan, alt det her med det postfaktuelle, det er også lidt forbindelse til Donald Trump og Brexit, som har gjort det særlig relevant at tale om i år. Og hvis man er nervøs for, at den udvikling også, og synes, at den udvikling også er sket i Danmark, så kan man jo komme forbi, og så kan man stille spørgsmål og komme med kommentarer til nogle af dem, som der virkelig er med til at skabe vores samfund, bortset fra selvfølgelig for borgerne, altså Martin Krasning og Battlehorter og dem. Er I en forening, dem du repræsenterer, Henrik? Nej, vi er ikke en forening. Altså, det er et samarbejde mellem mig og nogle andre filosofer lige nu, og så Rundetårn. Jeg har en Facebook-side, man kan gå ind på, som hedder Thales Day. Altså Thales, T-H-A-L-E-S, som Thales og Mille, en græsk filosof, og så Day på engelsk. Der kan man gå ind, og så kan man også se video fra sidste år, fra forrige år. Så lige nu er vi ikke så mange, men vi håber på, at hvis andre er interesseret i at være med i det, så kan det være super. Ja, nu lyder det jo ikke som om, nu lyder det ikke, at du er så gammel som et tusserlem, så hvor gammel er jeres sammenkomst? Altså, hvor længe har I holdt sammen? Arrangementet er 3 år gammelt. Vi startede, da det var lige ved at være 2600 år siden, at det hele sådan opstod, i hvert fald den dag, som der er. Det var den 28. maj, det er det efter tale solforværkelse. Så startede for 3 år siden, Vi er desværre nået der helt op til stjernerne, så nu er dit signal ved at forsvinde. Så jeg vil ønske dig rigtig god pøj, og du må endelig sende noget en anden gang, fordi det lyder da interessant, fordi jeg tror også, vi har brug for at tænke mere, end bare at skære ned eller henstille. Så det er helt i ånden med vores show her fredag. Fremadrettet og positiv. Vi skal bruge hovedet, det er det, vi har fået det til. Det er et rigtig god point. Ja, jeg håber, at nogle af jeres lyttere har lyst til at komme. De kan gå ind på Rundetårn og købe, og så er der billetter derinde på Rundetårns hjemmeside. Okay. Super, tak for samtalen. Ja, god weekend. I lige måde.